Okay, alert. Hvor de har skulle lære at bruge systemet på ganske kort tid. Etablere, reloade og operere systemet. Talesystem simulerer et ANRAM 120. Koden det består af de her 6 medarbejdere. Al den produktion, vi laver nu, det er jo simpelthen for at sikre, at de ikke får en platform, der kommer og arbejder ret tæt på hinanden. Så ved at ligesom lave den her verbale komposition. Lyd i 360 grader. Den er begrænset til at dog kun kan rotere 357 grader, så den vil lige... Igen, og så vil I blive sat i gang i 3 rotationer. En ende, og så til den anden ende. Så hvis målet det skal skifte retning, så vil den... Så er det faktisk meget det samme. Er det den, der styrer på benene op? Hvad tager det?